Ligesom frimærker. Hvad synes du om at spille Rockwood i Captain Galactica 2? Jamen altså, jeg synes virkelig, den rolle, det er lige mig. Det er lige den der måde, den der... Hvad siger du til rygterne om, at der er mange homoseksuelle tendenser i filmen? Det må jeg jo benægte alt muligt om. Der har slet ikke været nogen skab her i nærheden jo. Men altså, alle ved jo, at homoseksualitet, det er noget, vi kraftigt frembyder fra vores scener. Hvad synes du om rollen som Ironhide? Første gang jeg læste manuskriptet, var jeg selvfølgelig lidt tvivlende. Men da jeg så opdagede hans brutalitet, så synes jeg bare, det var lige mig. Hvad synes du om de der rygter, der har været om, at filmen faktisk er en 3'er? Det er skrøner hele lortet. Det er rent faktisk en 4. Okay. Ja, skal... Bare kør, du er klar. Of course, and there were brave orders until we get into a fight. Then there will be a bag of loose guns, no discipline, and whatsoever. We have to work out. Yeah, his bang bang. Den er fed. Må ikke filme? Ikke så højt. Nå, mand. Hvorfor kan den ikke zoome, den her? Kan den nok så? Jeg står sgu da og hiver ind. We have to work as a team. To survive. We have to work as a team. To survive. Sorry. Ja. Lav det til en. Ja. Survive. Det er 100 år gammel, og skærmer til se Victor Borg. Nej, fordi det er dig. Fordi du har... Så jeg går en pause. Du har attitude. Du har the fierce touch, Søren. During the second invasion, he cleansed an entire frigate of boarders with a cannon across the arm, and has been a sycophant ever since. Kom så. Du ser tænderne. Nu. Run! 3, 2, 1, nu! Tre, 2, 1, nu! Shit, man. 나라 5천년 역사에 온 나라가 이처럼 크나큰 기쁨에